Nej, tænk på et dyr. Ja, jeg har tænkt. Yes. Tænk på en by. Og hvad for et dyr var det der? Det var en hest. Okay. Nej, har du tænkt på en by? Ja. Ja. Tænk på en frugt. Og hvad for en by var det? Det var Brøndby. Nu gætter jeg lige på en frugt. Hvad for en Det var et æble. frugt var det der? Yes. Og så, hvad for en vinkel? Op. Op, ned, højre eller venstre? Op. Okay, så skal det være lige her. Yes. Det var det. Så nu skal vi kigge på svarene og se, om jeg gætter rigtigt. Ja. Nå, den første, det var dyr. Hest. Yes, det var rigtigt. Den næste, det var by. Brøndby. Yes, det var også rigtigt. Og den næste var frugt. Æble. Det var rigtigt. Og den sidste var vinkel. Det var op. Hvordan kunne du gætte det? Det var da helt vildt.